Men det er fuldstændig korrekt, Margrethe. Det er nemlig professor Niels Egelund fra Danmarks Pædagogiske Universitet. Han mener nemlig, at om eftermiddagen, når børnene har spist og sovet, så skal børnene ikke spilde tiden på at sidde og lege selv. Han vil gerne have, at de timer skal styres af nogle voksne, der har en plan og kan udfordre børnene. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg faktisk, han er ret i, at vuggestuebørn, de er blevet for dovne. De kunne godt tage lidt mere ansvar for nationens fremtid. Men det er en udfordring at få de her små unger til at lytte. Jeg oplever det selv dagligt derhjemme. Så sent som i eftermiddags kæmpede jeg med min egen mindste datter. Hej, lille skat. Nu har du spist og fået sovet. Ja. Så kan vi lave noget, der udvikler dig lidt nu. Skal vi lave lidt rytmik? Nej, mor. Okay. Men Evelyn, du er jo 2 år nu, ikke? Så der er jo PISA-undersøgelser snart. Vi bliver nødt til at forberede dig lidt på det. Hvad har du lavet? Du lavet dagpenge. Vil du bare have chokolade og dagpenge? Ja. Mener du det? Vil du bare på dagpenge? Ja. Jamen, professor Niels Egelund siger, at det er vigtigt for din udvikling. For Niels Egelund. Siger du fuck Niels Egelund? Ja.